Mathias Kildegast, frontangriber på Jyllandsserien. Det snærper så småt til. 4 kampe uden sejr. Er det vel i dag, det skal være? Ja, det er det. Nu havde jeg en del afbrænder sidste gang, og de andre fik heller ikke lige puttet ind, så vi har nok noget, vi skal følge op på. Og vi har i træning i tirsdags, eller torsdags, der havde vi skudtræning og indlæg, så lad os håbe, at det har givet godt. Hvad forventer du sådan af dagens kamp i forhold til modstanderen? Har du jamen, jeg har ikke noget kendskab til Sæby. Det er langt siden, jeg spiller mod dem, så det er svært at sige. Men de ligger ikke helt oppe i toppen, så jeg tror, vi har en okay chance. Det skulle være med et af de hold, vi kan forhåbentlig måle os med. Ja, det tror jeg, og vi plejer at være okay skarpe på hjemmebane. Og hvordan har du sådan været tilfreds med serviceringen i de første 4 kampe indtil videre? Op mod jer forreste folk? Jeg var ikke lige med i den første kamp nu, men ellers så ja. Det synes jeg, det er nok også angriber deroppe, der har skulle smide dem ind. Altså, der har været chancerne til det. Det har de klaret nedefra. Og forhåbentlig er skarpheden blevet stimuleret i torsdags. Det håber vi. Det håber vi på. God kamp. Yes. Tak.